Hej, jeg vil vise jer, hvordan I kan streame sports events og så videre på en hjemmeside, der hedder myp2p.eu. Siden er bygget op af nogle gutter, der bruger ret meget tid på det her, kunne jeg forestille mig, at de har lavet nogle fine guides herinde. En begynderguide, hvis det var noget, I skulle være interesseret i at læse igennem. Det jeg vil vise jer, det er simpelthen den måde, som jeg gør tingene på. Der findes garanteret masser af andre måder. Det første I skal gøre, gå ind og hente noget software herinde. Alle de forskellige streams, der bliver lavet herinde, bruger forskellige programmer til at streame det her med. Det skal jeg nok lige komme tilbage til lige om lidt. Hvis vi går ind på en sports event herinde, så kan vi gå ind og se på noget snooker herinde fra Sheffield af. Det I kan se herovre, det er, at der er nogle forskellige programmer, som vi kan bruge det til. Og som jeg sagde, Subcast står herovre, og det er en af mine favoritter at bruge, så den vil jeg vise, hvordan I bruger. Hvis vi trykker på play en gang, så lukker den selv op med programmet. Første gang I bruger den her Subcast, I kan selv vælge, om I vil spørges hver gang, og I giver tilladelse til det. Og vi vil ikke have den her meddelelse mere. I beder den simpelthen bare, lad den stå, så logger den ind anonymt. Der er ingen grund til, at I registrerer på den her måde. Lige om et øjeblik, så skulle den være logget ind på den her. Sådan der. Så begynder den med at finde kanalen herovre. Den finder automatisk ud af, hvad det er for en kanal, I har bedt den om at finde. Den er nu connected til kanalen. Det er det, vi så skal håbe på, det er, at den her buffer herovre, den skal komme op på 100%. Jo tættere den kommer på 100, jo bedre billedet får jeg. Nu kan I se, at billedet er kommet frem, men det hakker stadigvæk lidt. Så vi venter lige på, at den kommer op på 100%. Hvis den kommer så højt op. Så skal I lige lade den stå lidt før der kommer et flydende billede. Den skulle gerne komme lige om et øjeblik, den var der. Hvis vi klikker den op til stor skærm, kan vi godt nok se det, eller høre det er noget russisk. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men i min, der kan jeg høre lige nu, at det er noget russisk. Eller rumænsk, eller hvad det er for noget. Men det er i hvert fald et godt billede, I får her, og det er Subcast, som efter min mening laver de mest suveræne billeder, der er. Det var det. Gå ind og prøv at lege lidt med det herinde. Hvis der er nogle bestemte events, som I gerne vil se herinde, jamen så gå ind noget tid før og find ud af, hvor de her link de ligger herinde. På min YouTube-side, der kommer der til at lægge links. For eksempel hvis Mikkel Kessler skal bokse, som I kan gå videre ind fra. Rigtig god fornøjelse alle sammen. Skulle der være noget, er I velkommen til at skrive. Hej.